Atomkraft. Du har nok hørt om det før. Måske også set et atomkraftværk før. Hørt folk har mange forskellige meninger om det. Men hvad er det egentlig? Og hvordan er det fungerer? Et atomkraftværk består af en reaktor, en vandtank og en turbine. Reaktoren varmer vandet i vandtanken op, så det fordamper. Dampen får turbinen til at dreje, hvilket laver en masse strøm. Når dampen nedkøles, laves den om til vand, der kan genbruges i processen. Men hvad er det, der får selve reaktoren til at køre? Inde i reaktoren er der et uran-235 atom. Det er rigtig ustabilt på grund af dens kerneopbygning. Så når man med den rette hastighed skyder en neutron ind i det, bliver det så ustabilt, at det splitter sig i et kryptonatom, et bariumatom og 3 overskydende neutroner. De rammer så 3 nye uranatomer. Det kaldes en kædereaktion og laver rigtig meget energi, som bliver til varme. En af grundene til, at folk taler så meget om atomkraft, er, at det laver utrolig meget strøm per masse. Eksempelvis svarer 1 kilo atomkraft til 2,4 millioner kilo fossile brændstof. Så hvis vi fik 2 atomkraftværker, ville det dække halvdelen af Danmarks elforbrug. Da atomkraft skaber mere energi per masse end de energikilder, vi bruger lige nu, vil det gøre strømmen meget billigere. Atomkraft vil hjælpe problemet med de fossile brændstoffers udledning af for meget CO2, da atomkraft selv producerer meget lidt til intet CO2. Der er også andre muligheder, der kan hjælpe det her problem, såsom vind- og solenergi. I modsætning til disse energikilder er atomkraft ikke afhængig af ting som vejret, hvilket gør det til en konstant energikilde. Men hvad er det, der stopper folk for at vil have atomkraft? Atomkraftværket efterlader noget radioaktivt affald, der er skadeligt for levende organismer, og forbliver det i omkring 1000 år. Indtil videre har folk fundet ud af at opbevare det langt nede under jorden, hvilket ikke er optimalt, da det skal ligge der indtil det henfalder og ikke længere er radioaktivt. Det tager som sagt meget lang tid. Der er en lille chance for, at det går galt, men når det gør, er det rigtig slemt. Hvis et atomkraftværk nedsmelter, efterlader det en atomsky, der er fyldt med radioaktivitet. Den spreder sig flere kilometer og gør området ubeboeligt i op til flere tusind år. De værste atomkraftulykker har været i Japan, Ukraine, USA, Rusland og Storbritannien. Der bliver hele tiden forsket i, hvordan man kan gøre det så sikkert som muligt. Lige nu bliver der eksperimenteret med at lave et kraftværk, der kan gennembruge det radioaktive affald. Og man prøver at lave en masse, der vil størkne, så snart det virker galt. Det vil gøre atomkraft meget mere sikkert, men det er ikke helt lykkedes endnu. Der vil nok altid være stor debat, om man skal have atomkraft eller ej. Men vi håber, det har hjulpet dig med at bedre forstå, hvad det egentlig er.